Først så kom I jo faktisk ret godt tilbage i kampen, fik et flot comeback. Hvad var det, der fungerede lige der i den periode? Jamen, vi kører mod mål, og vi får dækket godt op, vi får lukket af vores forsvar. Det er desværre ikke en særlig stor periode af kampen. Vi får startet dårligt ud. Vores attitude er ikke særlig god, synes jeg. Vi er ikke nok, der byder ind i løbet af kampen, og vi mangler lige de aller sidste procenter, både i vores angrebsspil, hvor vi ikke rigtig får scoret, selvom vi spiller os til gode chancer. Så mangler vi at få lukket ned i forsvaret, hvor vi giver dem lov til at gøre de samme ting i løbet af kampen, og vi ikke rigtig får justeret til. Så det er lidt en frustrerende følelse at stå med her efter kampen. Og I kommer egentlig fra en god periode, både i Champions League og i ligaen. Hvad er det sådan, du vurderer, der ikke rigtig fungerer lige nu her? Jeg ved ikke, om jeg vil sige, at vi er ramt på ressourcer, men vi er lidt ramt på, at vi ikke har nogen højre fløj i dag. Er Valcea klog nok til at åbne rigtig meget til vores højre fløj, og det giver mange store chancer derudefra, men vi har nogle spillere, som egentlig gør det rigtig fint derude, men ikke er vant til at stå der, så det gør vilkårene lidt sværere, og der er de bare dygtige til at give os en rigtig masse chancer derude.